Andreas Horsebø, vi vinder 3-2 over Stenløse i dag. Ja. Hvordan er det at vinde? Endelig. Ja, altså, det har været op og ned, siden vi startede turneringen. Vi havde faktisk en rigtig god træningsperiode. Vi havde en god træningstur i Tyrkiet, og så fyldte vi os rigtig klar. Og så startede vi op med at tabe 1-0 til Birkerød her på banen. Og så har vi arbejdet videre ude på træningsbanen med at få fat i de sidste 10%, vi måske har manglet, selvom vi egentlig føler os klar. Og så vinde 3-2 i dag, det er en kæmpe forløsning, der gør, at vi har det rigtig godt i dag lige nu. Da I scorede målene, virkede I ekstremt lettet, som du siger, det var en forløsning. På at sætte ord på de følelser, I havde i dag. Ja, vi har haft, jeg synes egentlig, vi har haft en god defensiv i alle kampene, og vi har fået lukket til dels af. Men det der med at score, og især at score på de chancer, vi får i løbet af kampen, det har været rigtig dårligt til. Og det er vi også blevet straffet for i de andre kampe, hvor de andre hold har været mere kyniske end os. Og så score 3 mål i dag mod et Stenløse hold, der egentlig har utrolig meget fysik. Og vi er et ung hold, der gerne vil spille fodbold, så det betyder meget for os, at vi får scoret på de chancer, vi får, at det bringer noget mere selvtillid ind til de næste kampe, som vi også går klar ind på nu. I slår i dag et hold, som kæmper med om oprykning til Danmarksserien. Hvad beviser I over for jer selv i dag? Jamen, som sagt, så er vi jo et ungt hold, og vi ved godt, at vi kan spille fodbold. Og vi synes selv, vi hører til i hvert fald i toppen af Sjællandsserien. Så det her med at slå de hold, der også spiller mere om oprykning til Danmarksserien, det giver mod på især næste sæson også, hvor vi forhåbentlig er slået endnu stærkere sammen. Vi har fået et ungt og nyt hold efter sidste sæson, så det lover rigtig positive retninger fremad. Og du selv sætter en meget, meget vigtig scoring ind i dag. Hvordan var det at sætte den i kassen? Det er fantastisk. Det er helt vildt. Altså, når jeg siger, det var ikke det sværeste mål, jeg lavede, og kæmpe cadeau til Køjen, der egentlig laver hele målet for mig, så jeg skal bare prikke den sidste stykke ind over stregen. Så det er en kæmpe lille også for mig, som jeg sagde før, så synes jeg ikke, vi har scoret på vores chancer nok, og det har jeg også selv været en del af. Altså, jeg er selv en af de offensive spillere, så det der med at score, det skal jeg også være bedre til. Tillykke med Køjen som kampspiller, og tillykke med sejren, Andreas. Tak.